Kan I bruge interimsvarme til jeres byggeri, og vil I spare penge, og samtidig gøre noget godt for klimaet? Grøn byggevarme, så undgår I besvær med osende oliefyr, gentagende bestillinger af tankvogne og store lommesmerter. Grøn byggevarme er typisk mellem 20-30% billigere og meget grønnere end traditionel olie- eller varme. Ja, faktisk kan I få det 100% CO2-frit, med mulighed for point til DGNB-regnskabet. Vi bruger højt ydende skandinaviske luft-vand-varmepumper med fjernovervågning, som sikrer stabil opvarmning af jeres byggeri. Det er nemt, vi tager os af det hele, dimensionering, opstilling og drift, og så kan I fokusere på byggeriet. Tag fat i os på telefonnummer 42 700 355 og læs mere på grønbyggevarme.dk.